så var vi nede med, hvad fanden havde vi så? Så har vi nok været nede med noget papir, ja. Og så kom vi over til Grækenland herover og til den der, hvad hedder det, oraklet i Delphi. Og så var vi oppe i Højanger, det er heroppe i Sognefjorden, heroppe i Norge. Og så var vi tilbage igen nede i Polen, og på det der forbandede kul. Og så var vi tilbage over i Dublin og loste det der kul, og så var vi over i Liverpool, og så troede vi jo, at vi skulle herover til St. Lawrence. Det skulle vi så ikke. Vi skulle det Montreal. Det er altid den store drøm. Der kom jeg ikke. Nå, men det næste så vil ske, det er, at så fik jeg så et nyt skib jo. Og det hed Ecuadorian Reefer, og det skulle jeg påmønstre i Rom. Og der blev jeg sendt til Rom her. Og da vi påmønstrede i Rom, så fik vi besked på, at vi skulle have de her lige losset bananer i Rom. Så skulle vi hente en ny last med bananer, så vi sejlede ned igennem Gibraltar igen. Og herover til Ecuador, i noget der hedder Guayaquil. Og der lastede vi bananer, og vi sejlede igennem Panama-kanalen heroppe. Og så sejlede vi tilbage igen med bananer til Marseille, hvor vi lossede bananer. Og det gjorde vi et par gange. Og da vi havde gjort det et par gange, så var det ikke sjovt længere. Så fik vi besked fra rederiet, at vi skulle til at sejle med æbler og pærer. De skulle hentes i Argentina. Og så fik vi turen ned langs med herned til, og var nede i noget, der hedder Bahia Blanca. Jeg tror, det ligger der et eller andet sted, lige der omkring. Så det var helt nede den anden ende. Og så tilbage til Europa igen. Og så sluttede jeg af, og der kommer lige et enkelt billede fra, jeg sejlede. Så stoppede jeg med at sejle med det der Ecuadorian Reefer. Og så blev jeg sendt ind på hans lystjagt. Og så sejlede jeg med den der lystjagt i et halvt års tid. Og det var en, der hed Til. Og der sejlede vi ikke så langt, der skulle vi bare ud og ligge ude bag ved Wien hver søndag. Og de skulle have mågeæg op fra Strandvejen. Og det sørgede vi for. Så længe vi sørgede for, at der var mågeæg, så var alle glade.